Hej, hvor det fucker. Gennem tiderne er der dukket billeder op, som ingen kan forklare. Nogle af dem har endda sat sit præg i historien og skabt en del diskussion. Især billeder omkring mystiske fænomener, forsvundne personer og andre uforklarlige ting. I dag skal vi undersøge billeder, som ingen har været i stand til at forklare. Så lad os bare komme i gang. Et mystisk billede af et sømonster blev taget i Australien i slutningen af 1964 af en fotograf ved navn Robert Zarek. Og det kan umuligt være photoshoppet, da billedet blev taget langt før Photoshop blev opfundet. Han skyndte så hurtigt at tage et billede, da han lagde mærke til, at der var noget mærkeligt, der gemte sig under vandet. Væsenet på billedet er ca. 30 meter lang, men størrelsen ændrede sig ret hurtigt, da Robert kom tættere på. Han sagde også, at væsenet åbnede sin mund og svømmede væk, da han kom tættere på. Billedet, som han tog, blev offentliggjort i et blad og til sidst spredt rundt i hele verden, hvilket gør det til en af de mest berømte og uforklarlige billeder i verden. Den 22. november 1963 blev den derværende præsident John F. Kennedy skudt og dræbt i Dallas. Stadig i dag ved man ikke helt, hvordan det kunne lade sig gøre. Og en af de største mysterier handler om Babushka-kvinden. Et øjenvidne stod frem og fortalte om den mystiske kvinde med navnet Babushka. Babushka betyder ældre kvinde på russisk. Og hun blev opkaldt efter det ord på grund af det tørklæde, hun havde på, som ligner noget en ældre russisk kvinde ville bære. Hun er mange gange blevet spottet på forskellige billeder, som fotografer tog den dag. Kvinden holder et kamera i hånden, og hun har et tørklæde på. I lang tid prøvede man at finde ud af, hvem kvinden er, men hun har været forsvundet lige siden. Grunden til, hun er så vigtig, er fordi hun stod tæt på bilen med kameraet i hånden, da John F. Kennedy blev skudt. Hvilket betyder, at hun nok må have vidst, hvad der vil ske med Kennedy. Sagen tog dog en helt ny drejning i 1970. En kvinde ved navn Beverly Oliver hævdede, at hun var Babushka, men der var mange huller i hendes historie, og derfor var man ikke overbevist om, at det var hende. I heard the news that my president had died. Siden da er identiteten af Babushka-kvinden aldrig blevet fundet. Og det er heller ikke sikkert, at vi nogensinde kommer til at gøre det. Det her billede blev taget af en norsk fotograf, som viser et ukendt flyvende objekt. Lige siden 1981 har mange mennesker stødt ind på det flyvende objekt. Mange forskere og eksperter prøver stadigvæk i dag at finde ud af, hvad det er lige præcis, men uden held. Og om vi nogensinde kommer til at gøre det, er heller ikke sikkert. Det her billede blev taget i 1960 af en satellit i rummet. NASA-medarbejder navngav den flyvende objekt for den sorte ridder, og siden da er den dukket op med jævne mellemrum. Et af de største konspirationsteorier omkring, hvad det kan være, er, at det er en fremmed civilisation, som bruger den til at spionere på vores planet. Der er flere billeder rundt på nettet af den sorte ridder, og mysteriet omkring, hvad det er, har eksisteret siden det 20. århundrede. Science fiction-forfatteren Duncan Lunan skrev en artikel, der blev offentliggjort i Spaceflight Magazine, som forsøgte at forklare de underlige signaler, der blev optaget af den sorte ridder. Han tror endda, at det måske er et fremmed objekt, som er mere end 13.000 år gammel. Men den forklaring er mange mennesker ret skeptisk over. Dog har NASA haft mange rummissioner, og de fleste af deres ture ender ofte med, at de mister mange ting, hvilket er ret normalt og som ofte sker under rummissioner. Og det kan derfor måske være en forklaring på den sorte ridder. Det her billede blev taget i Beijing midt i en demonstration i 1989. Billedet viser en ung mand, der står foran en masse kampvogn i næsten en halv time. Ligesom med de fleste billeder, som du har set, så kunne man ikke finde identiteten på ham. Og man ved derfor heller ikke, hvad der skete med ham efter den dag. En teori går ud på, at han blev henrettet dagen efter. Men på den anden side er der også nogen, som tror, at han overlevede. Dog blev billedet til gengæld vildt populær, og var i år 2000 et af de mest berømte billeder i verden. Det her billede blev taget midt i en varm sommerdag i 1964. Jim Templeton var fotografen bag billedet, og det var hans datter, han var midt i at tage billeder af. Men da han tog hjem for at se på billederne, opdagede han noget mystisk i baggrunden. Det ligner, at en astronaut står bag hans datter, og det chokerede hele familien. De valgte at melde det til politiet, men det hjalp heller ikke med at finde ud af, hvordan astronauten er havnet med på billedet, eller hvem han er.
Mange mener, at der findes mere mellem himmel og jord, men på den anden side kan nogle af de her billeder også bare være menneskeskabt. Men lige præcis med de her billeder har mange eksperter og forskere haft svært ved at løse dem. Hvilket billede kunne du tænke dig at vide mere om? Læg dit svar i kommentarfeltet. Tak fordi du så med.